Over mig. Over dig. Ja, det er sådan, vi vinder. Men det er mere men det er mere spænding i det. Hvem af os tre har flest wins? Det har masser af ting med wins. Jeg har en minigun. Det er faktisk lidt disturbing. I siger bare til, hvis der er et hus, der skal flinses op. Minigun. And all the shit. You know. Jeg har lige set et gameplay med Ninja. Hvor er de?